Hej og velkommen til. I ved med garanti, at der er krav i bestemmelserne 63-64 om, at man skal beskytte kabler såvel under som over jord ved opføring fra jord. Og selvfølgelig også øh, kabler fremført øh, vandret under jord. Det er ikke det den her video den skal handle om. Sådan en video har jeg lavet med kabler i jord. Jeg lægger et link til den video i beskrivelsen her i det tilfælde, at øh, du synes, det skulle være interessant at gense eller se, hvis du ikke allerede har set den video. Ja, men kunne det tænkes, at der også var andre steder i installationerne, hvor vi skulle øh, beskytte kabler? Og det er lige præcis det, den her video skal handle om. Men prøv lige at se det her tekst, som er fra DSHD 6364. Det kommer her. Det fremgår af den viste lovtekst, at vi skal beskytte vores ledningssystemer mod forventede mekaniske påvirkninger. Altså for eksempel slag. Og øh, jeg har lige et billede, der viser et muligt sted, hvor det pågældende ledningssystem måske med stor sandsynlighed på et eller andet tidspunkt kan risikere at blive udsat for en skadelig mekanisk påvirkning. Det er et arbejdsbord, hvor der er ført kabler ned af væggen og ned bag ved bordet. Og sådan et sted må man jo forvente at kunne blive smidt lidt af hvad som helst på arbejdsbordet, hvorfor at kablerne kan, eller ledningssystemerne kan risikere at netop at blive udsat for de her skadelige mekaniske påvirkninger. Udmærket. Prøv lige at se det billede her. Ja, som I kunne se på det viste billede, eller rettere billedet for der var to. Jeg havde bare tegnet på nummer to for at tydeliggøre, hvad det var, jeg gerne ville have, I skulle se. Jamen, der er der helt tydeligt nogle kabler, der går ned bag ved arbejdsbordet, som mangler en beskyttelse mod øh, mekaniske påvirkninger, f.eks. slag eller lignende. Der er ganske fint udført beskyttelse på nogle af kablerne, men der er altså nogle stykker, der mangler det synes jeg bestemt er en fejl i henhold til 60-64, så øhm, vi må derud og skrue noget beskyttelse på, fordi det er ikke usandsynligt, at der på et eller andet tidspunkt kommer en eller anden arbejdsmand, for det var et arbejdsbord i et værksted, og smider noget fra sig i skyndingen på bordet, som så rammer øh, det ubeskyttede kabel med, øh, ja, med, med måske kortslutning eller værre til følge. Udmærket! Godt, vi laver lige en fornuftig afslutning på den her video. Ja. Det var egentlig, hvad jeg ville med den her lille kort video. Bare lige gøre opmærksom på, at der i reglerne i 64, altså installationsbestemmelserne, er krav om, at man skal beskytte ledningssystemer mod forventede mekaniske beskadigelser, blandt andet. Også i situationer som det her. Nu er det meget tydeligt her, men det er altså utrolig vigtigt, at I tænker jer om derude og får vurderet, om der kan om muligt ske noget mekanisk beskadigelse af jeres ledningssystemer, og så få udført en egnet beskyttelse imod det. I skal have super, super tak, fordi I lige brugte nogle få minutter på at se den her bitte video. Kan I have det godt derude? Hej hej.